Hejsa folkens, og velkommen tilbage til Sky Factory 3. Det er AP her. Og men er jeg klar til et nyt afsnit? Det kan I godt nok tro, jeg er. Jeg står her, stort set hvor vi sluttede sidst, har jetpack på. Det er dejligt. Jeg kunne også læse mig frem til, at den her engine ring, men det er fuldstændig rigtigt nok, hvis vi laver de her watermills og så videre, så får vi noget grid power, og så kan vi flyve rundt med det. Så det skal vi også have kigget på. Lige nu vil jeg parkere det projekt lidt, fordi at jeg ville rigtig gerne begynde at gøre klar til et ME-system. Og inden vi ligesom kan det, jamen, og jeg har meget på mig, så vil jeg gerne også gøre noget ved det her storage. Der er simpelthen rod i storagen. Det vil et ME-system selvfølgelig fikse på, men jeg vil også gerne lige lave en mellemting indtil videre, og det indebærer altså, at vi begynder at kigge på de her fantastiske storage crates. Så indtil videre, så skal vi bare have alt det her. Jeg har simpelthen så mange ting. De her kæmpe kiste, dem er jeg ikke super fan af. Jeg vil gerne have sådan et storage crate, fordi at de er på skærmen, og man kan se hele inventoryet i et hug. Og det kunne, og jeg har en masse seeds og alt muligt liggende her. Der er simpelthen alt for meget kluder og mudder i det. Så det vi skal, det er, at vi skal bygge sådan en fætter her. Den kræver først og fremmest sådan en her. Der skal vi have nogle planker. Har vi planker ved hånden, eller skal vi også have lavet dem? Du kan simpelthen ikke finde rundt i det. Der lå lidt planker der. Jeg er ikke sikker på, at det er nok, fordi vi skal også bruge en stor omgang chests. Sådan der. Tror jeg, det var nok. Så har vi den. Ja, tak. Så laver vi den. Ja, tak. Og så herover, der skal vi bruge de her Void Crystals, og der skal vi bruge vores Atomic Reconstructor til at lave de blokke. Det bliver heller ikke lige nu. Først skal vi have gjort det her. Og what to do. Jeg tænker bare, at vi prøver simpelthen at ødelægge det her. I hvert fald halvdelen af det, og så fylder vi bare i her. Bum, sådan der. Så kan jeg stå her, og så kan jeg suge det hele op. Og så kører vi hele multichausen i. Og så må jeg ligesom tage de ting, jeg skal bruge efterhånden. Sådan der. Vi skal lige have lidt mere. Prøv at se, hvor god plads der er i dem. Det er jo fantastisk dejligt. Vi skal også have det her med. Sådan her. Over med det. Sådan der. Og der er stadig plads i det, ikke? Det er da bare dejligt. Væk med dig. Gode chest herovre. Det ødelægger vi altså også, desværre. Der fik jeg nogle pipes. Jeg ved, hvorfor Søren jeg ikke havde fået det før. Nej, nu kommer jeg i problemer. Her til ikke længere. Okay, fair nok. Dem her kan vi altid have på os. Vi skal også se, om vi kan få en eller anden pouch af en eller anden art. Ud med jer. Den er god at have. Den er ond. Sådan der. Hvad kan vi mere? Vi kan se nogle af tingene også, selvfølgelig. Jeg løber bare med det her. Det går nok. De her stone bricks skal vi bruge, fordi at vi skal for at kunne lave et ME-system have en hulens masse strøm. Og en af måderne at få strøm på nu. Så hvad har vi herovre? Kan vi tage en blok af det her stas? Det skal chisels. Chisel. Har vi stadig vores chisel? Prøv at se, nu kan jeg ikke finde rundt i det her, vel? Er det ikke noget med, hvis man skriver chisel? Og så dobbeltklikker? Det er der ikke noget, der hedder. Okay. En diamant og en pind. Det tror jeg nok lige, vi skal kunne klare. Vi har masser af det hele. Sådan der. Okay, så chisler vi i hvert fald lige det her. Og det er Withered Bricks. Nej. 98. Hvad var det nu for en, jeg har gået med de andre gange? Hvis det ikke var Withered Brick, hvad var det så? Cobblestone Bricks, den her? Nej. Ej, det er normale bricks. Det her er normale bricks, men det er ikke... Cobblestone, de her, det er dem, jeg vil have. De er bare blevet chiselt, nemlig. Og det er Withered Bricks. Okay, AP. Så må du lige komme ind i kampen igen. Op med jer. Sådan der. Så lægger vi de normale, de der tilbage igen.
Og så tager vi bare de withered sådan der. Lapper lige hullet der. Og så skal vi finde ud af, hvad vi gør her. Hvis vi laver etage ovenpå her. 1, 2, 3, 4, 5. Er det så højt? 1, 2, 3. Jeg får ikke brug for at lave stump smeltering det her. Det tror jeg faktisk er meget godt. 1, 2, 3, det er 4. Det er jo lidt unaturligt højt, men okay, vi går med det. Og så skal vi finde ud af, hvad vi kan gøre af smarte ting, også for at få lyst op og så videre. Flyv, flyv, flyv. Flyv AP. Sådan der. Det kan også være, at vi skulle kigge på noget bedre tools. Nej. det var jeg selv ud om det der. Væk, væk. Sådan. Og tryllestav. Sådan der. Så kører vi den her ud af. Hop. Kan den nå hele vejen? Det kan den. Dejligt. Nu løber jeg selvfølgelig tør. Er det hurtigt at flyve eller løbe? Jeg tror faktisk, det er hurtigt at løbe. Okay, vi løber herover til den anden. Og så ser vi her. Hov. 32. Hjælp. Det her. Det er her. 2.000. Sådan der. Ah, det tør jeg ikke tage væk. Hov. Sådan der. Vi chisler lige et par stakke til. Weathered og weathered. Sådan der. Flyv! Det kan også være, at vi lige skal tage F7 på, så vi kan se, hvor alle de her monstre, de kan spawne. Det er lige over det hele pt. Men. Forhåbentligvis kan vi også gøre noget ved det. Vi tager lige... Nej. AP, din. Hop, det kan faktisk godt være, at der skal være sider på. Det skulle jeg lige have tænkt på, jo, for det har jeg kommet til at gøre i begge sider nu. I begge sider. Vi starter bare med stolper, så må vi lige fikse det indtil videre. Der skal ikke væg på. Eller skal der? Det kan være, der skal top på, og måske også bund på. Det må vi gøre bagefter. Det er ikke til nu. Det skulle jeg jo lige have fikset, før jeg gik i gang. Men okay, sådan der. Nu kører vi. Og så kører vi der henover. Og så kan vi lave vores drømmelag herover. Jeg tænker simpelthen, at vi går i gang med de her dejlige generatorer. Enten... Eller skulle vi køre solceller? Være sådan helt... hvad hedder det? Sådan nogle moderne folkens, der kører på solenergi. Der er det jo tør for fakler. Dig? Ej, du dækker den der. Hvad hvis jeg sætter dig der i stedet for? Der. Så kan den ikke dække derude. No, så sætter jeg dig der. Og så får du det hele. Ej. Sådan der. Okay, vi skulle også have råd til at lave nogle flere fakler, så jeg tror ikke, det bliver det helt store problem. Men nu starter vi lige med det her. Og... Wow, der skal alligevel bruges en hel del her. Sådan der. Sådan der. Dude. Skal vi lade den? Nej, jeg kan ikke have den siddende på mig. Den skal væk, den her kant. Sådan der. Toolsene, de halter også lidt. Jeg kan vide, om vi har fået noget manillium og nogle andre lækre sager, så vi kan... Ej, der mangler fakler herovre. Godt, jeg har så meget kul og så meget stas, at jeg faktisk burde kunne lave, jeg skulle til at sige uendelige fakler. Det er måske lige overdrevet nok. Sådan der. Vi laver også lige jer til fakler. Sådan. Og de skal sidde det rigtige sted. Dernede. Sådan der. Weathered. Ja tak. Sådan der. Så kan vi begynde at sætte deroppe og deroppe til at starte med. Sådan der og sådan der. Så behøver jeg ikke dig. Jeg kan vide, hvor langt. Hvad er det, de der? Er det magma torches? Dodge. Kan jeg bygge sådan en megan 64, mand? Det er altså en ordentlig radius. Wow. Ja, okay, der er så ikke helt endnu.
Mineral. Åh, det er mineral berries. Jeg havde da mineral saplings og sådan nogle ting. Okay, det må vi lige vente lidt med. Det er vi ikke helt klar til endnu. Indtil videre bliver det bare sådan her. Får ryddet en lille smule op, og så bliver der stadig nødt til at stå en der. Der er også fakkel der. Okay. Det kan være, at vi lige skal putte et låg til på, eller et lag til på, så den kommer op over. Okay, det er fint nok hernede indtil videre. Så skal vi herop, og så tænker jeg, at vi skal have et lag til på, og så lægger vi solcellerne op i taget simpelthen. Yay! Det bliver nice. Vi skal have lavet en bunkestrøm, og det får vi kun ved at gå i gang her. 1, 2, 3, 4. Det var det, vi blev enige om. Det er ulige godt nok. 2, 3, 4, 5. Så er det der, den skal køre henover. Og nu skal jeg ikke falde i den der fælde igen, så vi laver lige to rækker, inden jeg begynder at bruge The Magic Wand. Sådan der. Og nu er jeg heldigvis ikke så bange for at falde ud over mere, fordi hvis uheldet skulle være ude, jamen, så har vi jo Jetpackowitch, der lige kan redde vores liv. Okay. Jeg kan stadig falde ned og dø. Jeg har ikke... Ej, den er gået i stå, den der, fordi at... der simpelthen bliver produceret så mange ting. Den er helt fyldt igen. Det skal vi også have fikset. Oh, man. Der bliver altså travlt der. Okay, op her. Weathered bricks. Weathered... Nu laver vi derudad. Var det det? Ja, tak. Så kører vi bare med The Wand. Indtil jeg falder ud over, skulle jeg til at sige. Op! Det var der. Sådan der. Nice. Og så slår vi nogle huller til der, hvor solcelleanlægget skal være. Okay. Så kan vi have solcelleanlæg. Vi kan have... så bliver det strøm. Jeg tror faktisk, vi skal have et lag til på. Fordi vi skal have god plads. 2, 3, 4, 5. Ja, tak. Jeg skal også huske at spise, kan jeg se på det hele, så jeg ikke får taget livet af mig selv. Det vil godt nok være uheldigt. Sådan der. Lad os lige køre en gang over der. Sådan der. Lad os lige spise en gang. Hvordan er det med produktionen af æbler? Er den overhovedet god nok endnu? Det tror jeg faktisk ikke, den er. Hvis vi bare gør sådan der, og sådan der, så kan jeg bruge den der. Og så kører vi bare derudad. Hov. Ej, jeg løb tør igen. Holy moly, mand. Der bliver altså brugt nogle tosser på det her. Men det er okay, det er okay, det er okay. Vi har masser. Masser af diamanter, hvis der skal laves flere, så der skal bare kløs på. Okay, altså i det her loft, det er her, at solcellerne skal være. Jeg kommer sikkert til at rykke det hele igen. Ellers så må vi jo lave nogle etager nedenunder os. Sådan der. Og en sidste. Ja, tak. Det kan også være, vi skal lave nogle af de her elevatorblocks, så man lynhurtigt kan komme op og ned. Okay. Så starter vi med at putte faklerne på der. De lyser jo ikke så meget. Der skal nok også noget hegn på og så videre, ikke? Der vil lige... Okay, der. Det var i midten. Okay. Det er der, hvor siderne skal gå ud til de andre platforme. Ja. Og ja. Nej, det giver lige akkurat 4 stykker, mand. Oh my god. Tiny torch... De her, hvad gør de? Det ved jeg ikke. Stone torches. Ja, men vi har ikke nogen af de der mineral berries, så det er der altså ikke noget, der hedder. Det må blive sådan der. Og så heroppe, hvad skal vi gøre her? Hvor langt inden kan vi sætte den? Det er faktisk endnu bedre, hva'? Det er faktisk endnu bedre. Der. Nope. Hmm.
Ej, så. Jeg kan ikke vinde med det her. Jeg kan bare ikke vinde. Den kommer til at give lige i alle døråbningerne igen. Ja. Sådan der. Vi kan heller ikke have, at der spawner monster over det hele. Ja, nu står de lidt ujævnt. Det må vi leve med. Sådan der. Okay. Så skal der craftes. Kan jeg få adgang til kisten der? Det kan jeg faktisk godt, den store kiste. Det er altså meget nice. Okay, så ser vi solar panels. Der. Der skal vi bruge en masse træ og redstone. Det har vi. Og så skal vi bruge quite clear glass. Og det er bare normalt glas i. Okay. Det kan vi godt lave. Så lad os se, hvad vi har glas i første omgang. Vi har 9 stykker der. Det var ej meget. Quite clear et stykke der. Okay. Her har vi heller ikke noget, vel? Nixon bixen. Så løber vi lige en tur. Løb. Er det ikke sand, vi laver herovre, for eksempel? Jo, det er. 1, 2, 3. Og så har vi vores alloy ven. Vores alloy smelter, den er hængt herop. Så siger vi 1, 2, 3. Det var 3 stak i. Hvad har jeg nu? Alloys only. Furnace. Sådan der. Fedt. Så kører den det. Og så får vi det så quite clear bagefter. Iron ingots, det skulle vi også være rimelig leveringsdygtige. Lad os lige tage ham her. Hvad har han? Han har den, han har den. Vi må også lige tage diamanterne. Og lad os også tage lapis for at gøre lidt mere plads. Plads. Så lad os starte med jernet. Det får vi brug for lige om lidt. Jeg tror heldigvis, jeg har en del at tage fra af, men det gav kun 25 stykker. En blok, 5 ingots. En blok. Hvad har vi her? 26 blok i jern. Nice, lad os tage dem. Halvdelen i hvert fald. Så kigger vi lige her. Ja tak. Diamanter. Sådan der. Vi kan også putte noget af det der lapis på vores tools, jo. Sådan der. Hej. Fik jeg lavet rod i det. Må vi bare lige lave det så godt, vi kan. Sådan der. Væk. Og så kører vi lapis på det. Lapisblokke. Det har vi altså også en hel del af nu. Jeg vil sige, at vi er rimelig godt kørende på de her basic ressourcer. Men det er jo altså ikke helt nok. Der er uhyggeligt meget nu, der skal fikses. Godt. Lad os gå tilbage og se, hvordan det går med glasset. 3 stakke, det burde immervæk lave. Der var allerede. Den var fyldt den første. Damn it. Okay, vi kan også køre det sidste i de normale ovne, og så begynde at producere quite clear her. Det tror jeg, vi gør. Væk med jer. Og så kører vi tilbage til ud med. Så skal vi til all smelting, så tager vi alloys. På med dig. Og så skulle det gerne komme quite clear. Det gør der sørme. Godt. Fedt. Det skal vi bare producere så mange af, vi kan. Og det vil sige, at vi skal lige have transporteret. Lad os tage start med halvdelen. Det er cirka en stack. Sådan der. Okay. Så kører vi det på. Kører vi tilbage til vores ovne her. Der er 6 stykker, der gerne skulle være fyldt med. Og der lavede den også lidt. Vi kan tage en halv. Der er noget kylling. Det kan vi jo spise. Graphite. Det har vi ikke brug for lige nu. Sådan der. Okay, så langt så godt. Så lad os se her. Lad os putte den i. Iron pieces. Nej, det gider vi ikke bruge en slot på. Flintet. Det er ligegyldigt. Vi henter noget træ. Hvad har vi her? En stak af det. Det er fint. Lækkert. Så kører vi solpaneler. De her baser. Ja tak. Det er løgn.
skete bare ikke. Hun kørte på almindelig glas. Det lignede altså uhyggeligt meget. Mopfarmen kører også derover fuldt drøn. Derind, tak. Det kan den gøre, mand. No! Big mistake. Ud af den her. Det er der ingen grund til at bruge krudt på. Vi skal bare have lavet glas i stedet for. Helt almindelig glas. Hvad med dig? Du skal lige have noget af det her stads i. Sådan der. Okay, så lad os se, hvad vi kan få ud af det her med solpaneler. Redstone. Uh-oh, tre stykker. Uh-oh. 30. Shit. Det var ikke meget. Okay, det burde stadig være en god start. Sådan der. Så ser vi lige her, det er som der er gået hårdknud i det. Er det den her igen? Ja, det er det. Kom så. Der er nogen, der foreslår også, at jeg skulle bruge en compactor. At den var lidt mere driftssikker. Ej, prøv lige at se, hvor vildt det er, mand. Den er fuldstændig fyldt op her. Ja. Lad os tage, hvad vi kan af buer. Ej. Det er altså ikke godt der, ikke? Kan jeg smide alle de magiske buer ud på en gang? Ikke rigtigt. Ej, det er noget rod. Okay. Det er for vildt, venner, folkens. Vi gør lige at sætte den over på peaceful. Der er ingen grund til, at den bare står og høvler videre. Det giver ingen mening. Alright, så lad os få noget strøm. Zup, sådan der. Ja tak, ja tak, ja tak, og ja tak. Og hvad skal vi bruge til at lave selve panelerne? Der er det bare dem her. Fedt. Så vi skal bare se. Vi skal bare have så meget, som vi overhovedet kan. Jeg skal bare have masser af dem her. Sådan der. Det var vist alt, hvad vi kunne få i denne omgang. Nej, det var det slet ikke. Det var det slet ikke. Sådan der. Wow. Det er altså ikke helt dumt, det her. Så tager vi dem her. Og så har vi redstone. Så tager vi her. Boom. 25 paneler. Og det var endda, fordi vi løb tør for noget. Sådan der. Flere af dem. Fedt. 34 paneler. Det er altså rimelig meget. Pistons. Der. Har jeg flere piston widgets? Vi kan lave en af dem her. Til et opgraderet panel. Vi vil da gerne have flere, hva'? Kan jeg ikke lige hurtigt bygge et par pistons, hvad jeg har på mig her? Hvad mener jeg? Jeg mangler kobbel. Helt almindelig kobbel. Det var da utroligt. Nå, den letteste måde er nok bare at tage de her 56 og lave tilbage til koppel. En igen. Pistonovitches. To stykker. Okay. De tager 8 per styk, så mon ikke. Det skulle være okay. Fedt, fedt. 10-3. Det er altså heller ikke helt dumt. Det kører vi derop. Strømkabler, der har vi 3 stykker. Redstone conduit, hvorfor søren bygget af dem. Det var nok rimelig tåbeligt. Nå, energy conduits her, og der mangler vi det hele. Vi har ingenting. Nej, det har vi faktisk ikke. Vi har det her det mindste. Hvad hedder det? Binderen. Nå, det var ikke godt, folkens. Det er lidt for lidt. Fordi at når vi skal køre hele det her sammen, så får vi da brug for væsentligt mere. Det er bare jern og redstone. Redstone, der har jeg 10 liggende her. Jern, der har jeg 9. Sådan der. Vi tager lige en tur tilbage til alloy-smelteren. Og så bruger vi vores sidste redstone på det. Alloys only. Ja
tak. Dut, dut, dut. Sådan der. Så kører den lige noget. Det var faktisk 9, så kunne vi bygge 3 af dem. Det ville faktisk være okay. Det er 24 stykker. Lidt ning. Nå, okay. Hvad? Hvor kan vi samle alt strøm op hen? Capacity bank. Er det ikke det, den lille hedder? En lille baby capacity bank. Han skal bruge mere redstone. Det får vi ikke lavet, den her. Det kan jeg godt se på det hele. Prøv at se nogle vilde nogle. Ikke? Den der producerer 8, så kommer der 32, 128. Jeg tror altså på det her solenergi. 131.000, det lyder helt vildt. Så er vi oppe i Draconic. Og så er der Chaotic. Hold da for kæft, mand. Det bliver altså vildt. 9 stykker, så laver den godt nok en til, ikke? Men vi starter med de 9. 9 stykker. Kom her. Kom til papa. Sådan der, og så tager vi conduit binder. Ja tak. Haps. Haps. Retur med dig, det er 27. Sådan der. Fedt. De gode og de mindre gode. Hvis jeg kunne have bygget en til, så havde det faktisk... Nå, det... Okay. Spørgsmålet er selvfølgelig stadigvæk, om der skal være en elevator op til øverst. Det skal der ikke endnu. Sådan der. Vi siger... Ja. Vi kan starte med at installere de 9 første. Sådan der. Meget fedt at have et ME-system, der kører på solceller, ikke? Det er da sundt. Det er da sundt. Så tager vi de stærke. Dem sænker vi lige en tur. Og. Og så kører vi på de andre. Dut, dut, dut. Og så har vi 4 til. Kan vi lægge her. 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 Og her. Så passer pengene. Lækkert. Spørgsmålet er jo så... 1000 kroner spørgsmålet. Kan jeg hive al strømmen ud af en enkelt? Eller skal de alle sammen forbindes til? Jeg har lidt på fornemmelsen, at de alle sammen skal forbindes til, tror jeg ikke. Ved I hvad, folkens? Jeg kan se, at tiden er ved at løbe fra mig. Så lad mig lige prøve at se, om jeg kan konstruere en capacitor bank. I hvert fald lige finde ressourcerne til det. Og så færdiggør vi det lige og ser, hvordan strømindtægget er. Okay, folkens. Jeg har lige hamret en masse cobblestone. Fordi jeg kan se, at når det bliver til dust, og vi kører det igennem en diamantsi, dust, dust og dust. Ah, der er ikke plads til mere. Kom så! Så er der 10% sandsynlighed for, at der kommer redstone. Der, recipeen for redstone, over til sien, og sien med et diamond stiffen mesh, 10% for redstone. Så det satser jeg på. Og nu gav jeg den lige det sidste. Det giver lidt, ja. Okay, vi skal bare have alt det her kørt igennem. Det går heldigvis rimelig hurtigt. Mens vi venter på det, kan vi lige bruge de sidste minutter på at få først og fremmest lidt mere mad. Nu har jeg lavet en masse kyllinger jo. Det er der, der er ikke behov for. Vi lever bare lidt af kyllinger. Så lad mig lige få kørt alt det igennem og se, hvor meget redstone det rent faktisk giver. Foder det. Kyllinger. Ind og kig. Vi kører lige. Sådan der. Så begynder der lige noget. Vi kører det sidste dust i her. Sådan der. Hvor jeg hentede noget kover også over for smelteriet. Der var heldigvis nogle blokke. Og så tror jeg rent faktisk, at vi er home free. Det håber jeg i hvert fald. Lad os nu prøve at kigge på det. Har jeg ikke det meste her? Vi har gold, ingot, vi har jern, vi har ganze svinerei, ja. Lad os se. Capacitor. Vi tager den lille børnemodel stadigvæk. Vi skal godt nok stadig have 4 af de her. To. Oh my god. Oh my god, hvad mig nærmere. De her for bistrede. Det håber jeg da. 1, 2, det var det. Sådan. Så skal vi have sådan en blok. Ja, tak. Og sådan en her. Sådan der. Så skal vi lige sove en tur for at få noget lys over landet. Og så lad os se, hvad der kommer.
Flyv lidt mere. Der er du, lille kapacitorbank. Og ledningerne, de er der. Okay, så lad os starte med lige. Det er en multiplug, så vi kan i princippet sætte endnu flere på. Men lad os nu starte sådan her. Sådan der. Hvad kører vi så? Hvad kommer der input? Plus 8 RF per tick. Okay, det giver jo stort set svaret. Lad os prøve at se nu. Plus 72. Ah, det var de gode blokke. Det tror jeg, det var. Generating 7. Generating 1. Det giver 8. Men den siger plus 72. Kan det være, at de godt kan sende ind til naboen, de her? Lad os prøve at se nu. 80, det er fordi solen stopper os. Lad os prøve at se, om der udgør en forskel her. 208. Måske gør det. Det vil nok være min antagelse. Sådan der. Giv videre, om det er nok til at drive et lille ME-system. 272, og så får vi 1 million her i backup. Det tror jeg, det er. I hvert fald så vi begynder at producere strøm, og vi begynder at bruge energivenlig strøm. Det gør nok sunket her, ikke? Men der kommer masser af flere paneler på sigt. Og det er jo rimelig godt. Så kan vi lave det til en multiblok, så den kan holde rigtig, rigtig meget mere. Jeg tror på det i hvert fald. Vi er allerede på 300.000. Så jeg synes, at vi klarer visionen i dag. Lad os lige gå herud og se. Step by step. Lille skridt ad gangen. Jamen, det skal nok blive vildt det her. Nu har vi strømmen. Nu kan vi begynde at kigge på noget ME. Jeg tror, det skal bo nedenunder, hvis alt det her skal være strøm. Ellers kan det jo være faktisk, at hovedkomponenterne til ME'en kan være heroppe, og så fører vi bare kabler og strøm videre ned. Det kigger vi på højst sandsynligt i næste afsnit. Tak fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide, hvad du så, så husk at smide et like, og ellers så må du passe rigtig godt på dig selv, indtil vi ses igen. Hej hej!